Lige om lidt historien om sorte stemmer. Louis Armstrong, John Lee Hooker, Billie Holiday og mange flere. Så er det sidste chance for at opleve musicalen Cyrano på Gladsaxe Teater. Fra 14. august til 24. september. Køb Sebastians musik på CD eller musikkassette. Det er svært at finde huller, hvor Colgate har været. Colgate karieskontrol med fluor og calciumformel i stedet for huller. Hvis du vil have billeder, der er lige så farverige som dine minder, så prøv den nye Koda Gold. Lige nu får du 24 ekstra billeder ved køb af to film. Skønhed for mig er først og fremmest et sundt og glansfuldt hår. Og jeg har valgt den skønhed, Elvital giver mig. Ny Elvital 2-i-1 plejeshampoo fra L'Oreal. Med de sunde multivitaminer E, PP og B5. Et dybdevirkende tilskud af vigtige vitaminer hver dag. Vitamin PP for vitalitet, B5 for styrke og vitamin E for glans. Med Elvital multivitamin bliver mit hår sundere og mere glansfuldt end nogensinde. Ny Elvital multivitamin fra L'Oreal. Et sundt og glansfuldt hår hver dag. Morgenaften her på TV2. Han har humor. Og så er han glad for damer. Han er ret hurtig med en revolver. Og han har nogle seje venner. Han kommer ret tit galt afsted. Han er min makker. Vi kommer til byen onsdag. Hesten og dens cowboy er hovedpersoner i vores western actionserie klokken 20. To danskere fortæller om at være født i den forkerte krop. De er født som drenge, men er nu Maj-Britt og Gitte. Spøgelset fremsætter nye trusler i anden del af gyserklassikeren Belfegor 2225. Steven Tyler fra den amerikanske gruppe Aerosmith fik en dansk Grammy i foråret. TV2 møder sangeren, og der er videoklip i morgenaften. I to programmer præsenterer store sorte stemmer gennem tiderne, blandt andre Mamie Smith, Louis Armstrong, Nat King Cole, John Lee Hooker, Tina Turner og Stevie Wonder. Nogle kan de møde næste tirsdag, og andre lige nu. River, she's got jungle.